Jo, det kan du tro, og jeg kan faktisk finde hele 2 sager fra Fuglebjerg. Og de lyder sådan her. Fredag den 7. april 1981 diskuterede Peter Ravn med sin far om, hvorvidt hans bil måtte holde i garagen i hjemmet på Regnstrupvej i Fuglebjerg nær Slagelse. I raseri gik Peter Ravn op på sit værelse på første sal, hvor faderen kort efter ankomst til en låst dør. På faderens opfordring åbnede Peter Ravn døren til værelset. Men forinden havde han dog taget en lat og afsikret jagtriffel, hvorefter han uden varsel på klodshold skød sin far i maven, som faldt op, dræbt på stedet. Kort efter blev Peter Ravn anholdt af politiet og sigtet for drab. En mentalerklæring afslørede efterfølgende, at han var sindssyg. Onsdag den 14. april 1982 i retten i Slagelse blev Peter Ravn idømt til anbringelse på sikringsanstalten på ubestemt tid. Det må man sige også var lige lovligt voldsomt, at bare sådan lige skyde sin far, fordi man bliver uvenner over en bil, der holder i garagen. Men ja, der skal meget lidt til nogle gange, før folk de går amok. Torsdag den 24. december 1981 kl. 18. Og så er vi jo virkelig juleaften, og igen 1981. Det er meget mystisk. Opstod der et skænderi og slagsmål i en lejlighed i Fuglebjerg nær Slagelse. Brian Brandt trak lige pludselig en jægerdolk og stak sin stedfar, den 36-årige Karl Otto Jensen, direkte i hjerteregionen. Stedfaderen var død ved ambulancens ankomst til gerningsstedet. Brian Brandt blev omgående anholdt af politiet og sigtet for drab. Der havde været en lang tids uoverensstemmelser mellem Brian Brandt og stedfaren, som udviklede sig til det her fatale udbrud juleaften 1981. Fredag den 25. december 1981 blev Brian Brandt fremstillet i et grundlovsforhør sigtet for drab. Han blev varetægtsfængslet frem til den 21. januar 1982. Torsdag den 17. november 1982 i retten blev Brian Brandt idømt 8 års fængsel. Og ja, man kan jo nok hade sine stedfædre eller stedmødre lige så meget, som man kan hade alle mulige andre mennesker. Men jeg tænker alligevel, der er andre måder at gøre det på. Altså ikke måder at slå ihjel på, men andre måder at undgå at slå ihjel på. Og det er så her, jeg vil opfordre folk til at tale med nogen. Altså betro jer til nogen, I stoler på. Nogen, som har en eller anden form for autoritet, og nogen, som altså kan hjælpe jer, hvis der er et eller andet problem med en stedmor eller en stedfar eller andre i familien.